Altså, det vigtigste for mig ved folkemødet, det er faktisk alle de samtaler, man har ved siden af debatterne, efter debatterne, hvor mennesker, som normalt ikke deltager i alle de her officielle konferencer og sådan noget, hvor de får ord. Jeg var med til en god debat i går omkring psykisk arbejdsmiljø med Svend Brinkmann og Malene Friis Andersen, hvor vi fik engageret forsamlingen, og jeg var til middag efterfølgende hos produktionsskolerne, og hvor den debat levede videre i de samtaler, vi havde ved bordet. Det synes jeg er det smukke ved folkemødet, og vi er her jo, så altså, vi kan ikke tage hjem, når vi har afsluttet debatterne. Så det giver et forum for den demokratiske samtale, som folkemødet for mig at se er et godt eksempel på. Så hørte jeg også en debat i går om pisse dårlig undervisning i produktionsskolernes telt, og der var ministeren Merete Riisager til stede, og KL og Anders Bondo fra Danmarks Lærerforening, og de fik sagt, at pisse dårlig undervisning, det er læringsmålstyret undervisning, og det synes jeg faktisk var et temmelig markant udsagn. Så det glæder mig til at følge.